Nu skal vi så finde ud af, hvem vinderen af konkurrencen er. Der er rigtig mange, som har sendt deres bud ind til konkurrencen. Det er ligesom til Oscar-uddelingen. Og vinderen er... Åh, den er stærk. Hold da op. Vi er nået til fjerde spørgsmål. Kongelige har typisk mange navne, men hvor mange navne har kronprins Frederik? Hada. Jeg tror, det var Nadja, der kom først. Hvad svarer du?